Også tror jeg, vi kan have hver vores egen overbevisning om, hvordan verden er, eller hvordan alting er, ikke? Hvad vi tror på, hvad vi ikke tror på, uanset om det handler med religion, eller hvad det har at gøre, om det er bare livssyn, eller hvad. Ikke? Skilte lyset fra mørket. Gud kaldte lyset dag, og mørket kaldte han nat. Så blev det aften, og det blev morgen. Det er jo dag 1, hvor lyset bryder frem. Dag og nat bliver skilt ad og defineret for første gang. Uden egentlig at sige, at her er en sol, og her er en måne, og alt sådan noget. Ikke? Men det, at du maler en kvinde og en hest, var ikke det, du sagde? Det er, kvinden er repræsenteret med Nyx, verdens gudinde fra græsk mytologi. Ja. Og hesten, det er en nordisk mytologi. Dag, han rider på en hest, der hedder Skinfaxen. Ja. Hvis det hele var snorlige parallelt derude af, så var det lidt småskældet, hvis ikke der kom bum en gang imellem. Ja. Ja. Så en ting er al den her forberedelse, altså der er mere end 6 måneders forberedelse, ikke også, ikke? Og proces, ikke også, ikke? Fordi det er jo ikke bare at slå til og fra-agtigt. Lige nu kan jeg godt snakke og lave noget samtidig, fordi jeg er kommet over min skabelsesproces. Det er rent teknik. Jamen, altså, klokken 10, siger skemaet jo, mellem 10 til 20, men i dag, der er, jeg kom faktisk så først rigtig i gang, lidt over 12. Altså, jeg vil nok sige, jeg synes, det er svært at koncentrere mig, fordi jeg har for mange forstyrrelser. Hvordan? Nej, så længe jeg har overskud op i hovedet og, og ro. Ja. Jeg har prøvet det der med at skulle performe. Jeg bruger jo sådan skoven og stranden og sådan noget til ligesom at finde roen og samle tanker og sådan noget. Ikke? Og der gik jo lidt og tænkte over det projekt og gået i løbe. Og så på et tidspunkt, jamen, så var nede ved Varna, og den var egentlig i brug, som ikke var sat op endnu. Og så følte mobilen frem, og sådan begyndte lige at tale lidt ind i den, altså om projektet i det hele taget, fordi jeg skulle lige sådan have noget på plads. Og jamen, vejret var jo sådan helt blikstille, og det var lækkert og sådan noget. Og så lige pludselig, så vidste vi, at jeg skulle lave dag 7 og dag 5. Det kom sådan. Men det var ude i naturen, du... Ja, og så og det er det der med, at der er ro, ikke? Ja. Hvis jeg nu, så derfor tror jeg godt binde an med det her. Mm. Men det er selvfølgelig helt crazy at lave 8 værker på 11 dage, og de 7 af dem. Et om dagen, ikke? Ja. Altså, det er fordi du ville jo ikke gøre det normalt, vel? Aldrig. Altså, kameraerne på Saharas ørken, der bare... Hvor man sidder oppe på sådan en kamel, ikke? Bare man kan mærke stemningen og varmen. Mm. Det er helt fantastisk. Helt amok. Altså. Så maler jeg i takt til musik. Så rykker jeg bare noget på lærredet. Det kunne jeg godt tænke mig. Sådan bare at være helt i øjnene. Og så bare have sådan
et rum, der bare sådan er et stort lærred, og så bare kører rundt. Ja. Jeg så faktisk Søren, hvad hedder Søren Sol, han lavede det. Han havde sådan, lærred nede på gulvet, og så puttede han noget olie på, og så lavede, og så pakkede han det sammen, og så, hvad hedder det, foldede han det ud igen, og det var ret fedt for eksempel, at han lavede det. Så tænkte jeg, ej, man, det kunne jeg fandme også godt tænke mig. Der er også nogen, der malede på kroppen. Jamen, det var det, han gjorde. Ja, ja. Mm. Det kan være, at du skal det, Peter. Malede kroppen. Det bliver onsdag, ikke? Aftaler vi ikke det? Jeg synes, det bliver. Så ser vi dig stå der. Og lidt næse på os. Så sætter jeg prisen op. Det kan godt være. Ja. Så koster det penge at sidde og kigge på. Det koster mere end 25 at komme ind. Ja, det gør det. Det kan godt være. Nå. Nå.